Hej, og velkommen til vores webinar, Sådan genanvender og genbruger du beton, som er det tredje webinar i vores City Loops webinarrække, og det er så dejligt, at I er med. Jeg hedder Josefine Hasli Mikkelsen, og projektleder i GET21, og ved min side der har min medvært Pernille, som lige vil præsentere sig selv og City Loops projektet. Ja, jeg hedder Pernille Kernel, jeg sidder i Region Hovedstaden og arbejder med cirkulært byggeri. Og som I kan se, så er der en masse logoer her på skærmen, og det er simpelthen fordi, det er de danske partnere i City Loops-projektet, Roskilde Kommune, Høje Tørstrup Kommune, RUC, Bygherreforeningen, og så selvfølgelig GET21 og Region Hovedstaden. Og så er det, hvad er City Loops? Altså, det er et Horizon 2020-projekt, som nu har kørt i næsten 4 år. Det slutter i denne her måned, og partnere fra 6 forskellige byer i Europa har udviklet værktøjer til cirkulært byggeri og har testet demonstrationsprojekter for at skabe cirkulære kredsløb af byggematerialer og jord, faktisk. Og byerne, det er Appledorn, Bodø, Mikkeli, Høje Tørstrup, Roskilde og Sevilla. Og noget af det, I skal høre mere om i dag og også næste gang, det er erfaringerne i de danske demonstrationsprojekter. Nu er det sådan, at vi vil jo rigtig gerne have, at der er andre, der kan bruge det, vi har lært i City Loops. Og vi har derfor tænkt lidt over, hvordan kunne vi lave noget, som andre kunne bruge til noget. Så vi har udviklet 9 værktøjskasser. Det er dem, I ser her, og som I kan se, så er det links, så når I får slidesen bagefter, så kan I klikke ind på dem. 9 værktøjskasser inden for forskellige områder, som skal hjælpe med at blive mere cirkulær i byggeriet. Som I kan se, så er der f.eks. planlægning, eller hvordan får vi de rigtige stakeholders involveret, eller hvordan arbejder vi med cirkulær jordhåndtering. Der er forskellige emner. Inden for hvert emne, så kan man gå ind, og så kan man finde nogle værktøjer til f.eks. cirkulær jordhåndtering. Man kan finde en oversigt over de vigtigste lessons learned, som vi har i City Loops, og så kan man også finde beskrivelser af, hvad vores demonstrationsprojekter har gjort i byerne, de her 6 forskellige byer, der har arbejdet med det her emne. Så det kan I alle sammen finde herinde, og nu skal vi til at høre nogle spændende oplæg. Ja, først vil jeg lige hurtigt præsentere og sige, at vi jo netop har lavet, som Pernille siger, på baggrund af alle de erfaringer, der er udviklet projektet, har vi lavet den her webinarserie. 4 webinarer af 60 minutter, hvor vi dykker ned i erfaringer og værktøj, fordi vi rigtig gerne vil dele dem med jer, så vi kan altså få spredt den gode viden og få sat turbo på det cirkulære byggeri. Så bare med at tage det til jer, så I kan sidde og skrive ned, hvordan skal vi selv komme i gang. Og til de sidste 2 webinarer, der har vi dykket ned i planlægning og beslutningsprocesserne omkring det cirkulære byggeri, og vi har dykket ned i ressourcekortlægning og materialepas. Og i dag, der dykker vi ned i et af de mest anvendte materialer i byggeriet, og også et af de mest CO2-belastende og ressourcekrævende materialer, nemlig beton, og hvordan man kan genanvende og genbruge det. For det har nemlig været et af de mest primære fokus i de danske demonstrationscases. Og samtidig også et område, hvor der er ret meget usikkerhed omkring det, der ligesom står i vejen for, at det bliver udbredt. Så nu vil vi godt i hvert fald få introduceret alt det, som vi har lært i det her projekt. Ja, så når I går fra i dag, så tænker I, der er ikke nogen risiko ved at genanvende beton i ny beton. Nej. Og så med den intro, så vil jeg introducere Claus Kellermann fra Roskilde Kommune. Yes. Hopper vi videre her. Som i jeres projekter, der har I både arbejdet med at genanvende og genbruge beton. Og lige inden vi går videre til din spændende præsentation, så vil jeg lige høre, altså det er et svært emne, men hvad har været det nemmeste sted at starte? Jamen jeg synes helt klart, det er det bedste at starte et sted, hvor man kan sige, jamen der er et potentiale, det viser sig. Det kan være, at der er en mulighed, som man ikke har regnet med på forhånd, som det ikke var en del af ens planlægning, men hvor den ligesom åbenbarer sig. Det der her øje for potentialerne, det tror jeg, det er det bedste sted at starte, fordi det giver muligheden for at agere i situationen. Ja. Spændende, og med det sagt, så vil jeg meget gerne have min case. Tusind tak. Jamen, jeg vil prøve at folde noget ud, som Josefine siger, folde lidt ud omkring de erfaringer, vi har gjort os med at håndtere beton. Og det er ikke kun inden for klassisk genanvendelse og genbrug af betonen, men faktisk også i, hvordan man håndterer udfordringer med hindringer i jord. Mange af de erfaringer, vi har gjort os, det er nogle, vi har gjort i vores store testlaboratorium i Roskilde Kommune, som der er bydelen Musikon. Musikon er en gammel betonvare fra fabrikgrund,
Det gør, at vi i stedets DNA har en række materialer, som der omgiver, som de bliver, man bliver inspireret til at have en både de genbrug og genanvendelse af de materialer, der er derude. Da stedet startede, havde man faktisk, uden at have en specifik cirkulær strategi, så havde man jo en intention om at bevare stedets stemning langt hen ad vejen, og ville bevare mange af de fabriksbygninger, der var der. Og det betød jo også, at man den dag i dag kan gå rundt og se reminiscenserne af de gamle fabriksbygninger i mange af de byggerier, der er udført derude. Og det gør jo simpelthen, at det er en naturlig del af stedets DNA, at man prøver at kigge på genanvendelse og genbrug af betonen generelt. Men igen, som jeg startede med at sige, det der med at prøve at se, hvor der er en mulighed, det er en af de bedste måder at prøve at få indarbejdet den her tankegang med at både at genbruge og genanvende betonen. Og jeg vil prøve lige at give et afsæt i en måde, som der har været med til at i hvert fald at give også en andet blik på, hvordan vi ikke nok med, at vi håndterer det byggeaffald fra betonsiden, som vi har, men også hvordan vi sørger for at optimere de forskellige dele af værdikæden og parterne, samarbejdsparterne. Typisk i byggerier, så er der et fokus på, at man skal sørge for, at ansvaret er meget fast placeret, at man skal sørge for, at det er en lav risiko i forbindelse med ens byggeri, og så skal man sørge for, at det er bygbare løsninger, man kigger ind i her. Og det samme havde vi også fokus på, også i de helt små pilotprojekter, vi har kørt, der har kørt af salen ude på Muskon, hvor vi har gjort mange af de erfaringer, vi har for både genanvendelse og genbrug af beton. Der havde vi netop det her et meget skarpe fokus på, at vi skulle gå ind og kigge efter bygbare løsninger, vi skulle ind og kigge på, at ansvaret lå det rigtige sted, og vi havde en meget systematisk tilgang til, hvordan vi placerede risikoen. Og som eksempel, der vil jeg lige, der hvor det for mig personligt virkelig manifesterede sig som en bevidsthed, hvordan man håndterer de her ting bedst muligt. I forbindelse med etablering af nogle små ressourcepladser, som der er fuldstændig cirkulære på Muskon, hvor vi har testet mange af de her processer, jamen der havde vi også fået foretaget nogle geotekniske undersøgelser, der viste, at man skulle faktisk grave meget dybt ned for at få bærefast grund under de her ressourcepladser. Ressourcepladserne er intet andet end nogle simple affaldsskuber, hvor tanken var, at man skulle støbe en bundplade i beton, og i det her tilfælde var det så genanvendt beton, vi skulle bruge, og så sætte skuddet op oven på den. Men igen, fordi at værdikædens parter, jamen de agerer jo som den klassiske ansvarsfordeling og risikofordeling indikerede, jævnt for A-B-forholdene. Det vil sige, at der var ikke noget incitament i hele den her værdikæde til at agere anderledes i det. Og det betød, at vi gik ind og tog et bygherr ansvar for at placere ansvar anderledes ved at påtage os en del af det, ved at gå ind og sige, det giver ingen mening at grave 6 meter jord ned i jorden for at erstatte den med ny stabil grus og så støbe betonen direkte om på den her, når det er en affaldsplads, vi taler om. Det er et klasse 1 byggeri, det er uproblematisk, og igen, konsekvensen ved, at det skulle være en lille sætningsskade over på sådan en plads her, er meget, meget lille. Og den risiko vi sagtens tage som bygherre. Og det har været for os i hvert fald et billede på, hvordan vi agerer i de her situationer langt hen ad vejen. Da vi havde fået entreprenøren på det projekt til at arbejde med i den her ånd, så gik vi i stedet for at gå ud og grave alt for meget jord ud, så skrabede han simpelthen jorden ind til, han sagde, nu tror jeg faktisk, den er god. Sådan helt lavpraktisk, så sagde vi, hvis nu du skulle støbe en garage hos dig selv, hvordan ville du så gøre det? Og det var med den tankegang, den her lavpraktiske tilgang til den, hvor man gør ting, når man bruger sin sunde fornuft, mere end man bruger lange aftalepapirer på det her. Og det resulterede i, at vi kunne støbe de første plader i genbrugsbeton på Muskon med meget høje procenttilslags elementer i den. Vi havde 100% af den grove tilslag, vi havde nedknust fra når bygninger, vi havde i overskud. Og jeg ved, at der er et indlæg til lidt senere dag, der kommer mere ind på den her tekniske del af hvordan man genanvender beton i ny beton, så det vil jeg ikke bruge så meget tid på. Men igen, vi havde muligheden for at støbe her på de her ressourcepladser. Vi fandt ud af, at ved at undlade at putte armering i betonen også, så kunne vi faktisk nedskrive den samlede risiko, fordi at når det er støbt direkte ud på terræn, som det er her,
jamen så er det ikke behov for armering, styrken i betonen. Til gengæld, hvis den er en lille, hvis den sætter sig lidt, at den knækker, så kan det faktisk medføre en risiko, at den her armering, den svulmer op inde i betonen. Så ved at fjerne armering, så har vi også elimineret noget risiko faktisk. Og igen, en mere simpel konstruktion. Og det er jo sådan en af de her absolute rettesnore, vi bruger, det er, at vi skal bygge mere simpelt, og det er til glæde for alle, både brugerne og for os som bygherre og vores samarbejdspartnere. Nu her på tegningen, som I kan se ned, så er det vist armering, men den bliver taget ud som en del af den her modningsproces, vi var i gang med, hvor vi fandt ud af, hvad er det mest hensigtsmæssige. Vi forrillede også betonpladerne efterfølgende, som man kan se op i øverste højre hjørne her, som det nærmeste er store plader, man skal se for sig som en stor rittesportplade. Hvis det skulle være en lille sætning eller et sted, så har vi nogle prædefinerede brudflader, som vi kan se og vil holde øje med. Nu har de været støbt i nogle år efterhånden, og der har ikke været nogen tegn på sætninger overhovedet, så det er vi ikke nervøse for at gøre en anden gang. Og det er, at vi betragter som en eller anden form for paradigmeskifte, og vi går ind og siger, at det, som der ligger til grund for den her tankegang, det er netop det, at vi skal prøve at spille hinanden gode i de her processer, hvis vi skal videre med at gå ud og afsøge mulighederne ved at genanvende beton, for eksempel, og genbruge beton, når vi kommer til det. Så er det helt afgørende, at vi har øje for, hvor den risiko ligger hos de enkelte led i værdikæden, så vi kan spille hinanden gode og sørge for, at alle kan optimere deres processer og få det bedst mest muligt ud af det. Som eksempel, der vil jeg lige prøve at folde ud, da vi går lidt op i en mere kommerciel skala. Det er et parkeringshus, som der er opført på Musgrund, hvor vi i forbindelse med de tidlige undersøgelser af undergrunden derude, både i forbindelse med miljø og geoteknik, fandt ud af, at der var meget store mængder af betonfejlstøbninger. Som jeg nævnte tidligere, så er det jo den gamle Unicon betonelementfabrik, der ligger derude, og der har også været losseplads derude, så en meget problematisk undergrund, der er derude, og det vidste vi godt. Vi fik verificeret, at der var meget store mængder af beton, og det er jo det, der betragtes som hindringer i jord. Og hindringer af jord, det er bygherreansvar hjemme for AB-aftalekomplekset. Og det betyder jo igen, at det er vores interesse som bygherre, så det er vores interesse i at flage den her risiko og tage en åben dialog om, hvordan vi håndterer den. Det gjorde vi også i det her tilfælde. I forbindelse med udbuddet, der havde vi udbud med forhandling, så det var en af de fleksible udbudsformer, vi brugte her, der havde vi en meget åben dialog med det bydende omkring, hvordan man kunne imødegå den risiko, der ligger ved at have de her store betonstykker, der ligger i jorden, og hvordan vi kunne optimere den her håndtering af den, når den kom, for det vidste vi, den gjorde. Og den entreprenør, der vandt opgaven, der til Højgaard, havde deres bud på, hvordan man kunne lave en robust løsning, der kunne håndtere de her ting bedst muligt. Det indgik i den kontrakt, vi lavede med til Højgaard, og vi sørgede for, at det blev lavet stålspidser, blive pæle, vi skulle bankes ned, det blev lavet prøveramninger, det blev lavet søgekramning, osv. Men det allervigtigste, det var, at man havde en meget transparent proces, som man var enig om, hvordan det skal foregå. Det gør, at dem, der skal byde på opgaven, har meget nemmere ved at gå ind og byde på et kendt grundlag. Det vil sige, at deres kapitalisering af risiko, den kan nedbringes og være ganske betragteligt. Det kan man også gøre på mange andre områder, men det er noget, vi gør meget bevidst. Og det gjorde, at vi så også kunne trække en del af den risiko og sige, okay, hvis nu det viser sig, at det stadigvæk er et problem med de her hindringer i jorden, efter at vi har gjort de tiltag, som vi er blevet enige om, så må vi tage i fællesskab en vurdering på stedet sammen, hvor vi kigger på, hvad vi gør. Og det gik heller ikke så frygtelig lang tid, før det begyndte at komme de her betonstykker op af jorden, og det fortsatte, og det fortsatte, og det fortsatte, indtil AMT Højgaard sagde, nu bliver vi nødt til lige at mødes på pladsen og kigge på det i fællesskab. Det gjorde vi. Vi aftalte, at de skulle optage den beton, der var i vejen for deres byggeproces, for det er jo det, det egentlig taler om. Det er noget, som det hindrer den i at udføre det arbejde, vi har bedt dem om at gøre. Altså tage det op i medgået tid, placere det uden for byggepladshegnet, og så skal I ikke tænke mere på det. De kunne fortsætte med at lave deres ramninger og søgegrav, som vi havde aftalt. De lagde al beton uden for byggepladshegnet. Og så tog jeg som bygherre en nedknusningsentreprise og bragte ind og knuste al betonen ned i tre forskellige fraktioner.
Den ene fraktion, det var en blandet stabil fraktion, og så var det en fin og en grov fraktion. Og det, der var den store fordel ved det her, det var, at det kunne foregå sideløbende med den entrepriseaktivitet, der var inde på selve byggefeltet. Og det var jo også, at det var noget, det gjorde, at da arbejdstakten i selve entrepriseopbygningen, den tillod det, så kunne vi sige til entreprenøren, at nu kan I køre ud lige uden for byggepladshegnet og hente stabilgrusen, som det er bundsikringsmateriale til jeres byggeri, fordi det var jo en netto minus på materialer, efter de har gravet alle de her ting ud og lagt uden for hegnet. Det gjorde, at de fik en meget nemmere arbejdstakt. De kunne, i stedet for at de havde stoppet op, meldt hindringer af jord. Vi skulle have lavet en aftale om, at det skulle bortkøres til deponi eller et andet sted, de her store betonstykker. Vi skulle have fragtet ny stabil grus ind, når der var behov for det osv. Så, og vi ville have haft nogle dialog omkring afregning af alle de her ting, som det gjorde, at det kunne være alt lige fra kontraktforlængelse til ekstra regninger, det kunne være spillet her. Alt det undgik vi. Vi fik en mere gnidningsfri proces. Vi fik en langt mere åben dialog omkring de hindringer, der var der. Og det gjorde, at vi kunne tage ekstra element ind. Og i det her tilfælde, der var det jo så at bruge den fine fraktion, 0-4 mm nedknust betonfraktion, og den grove fraktion, det hedder 4-21 mm nedknust betonfraktion. Og den kunne vi sådan lave igen en aftale om, at det skulle bruges som materiale til at støbe de in situ dæk, der skulle støbes i forbindelse med parkeringshuset. Der gjorde vi igen, da vi tog en bygherreleverance ind, og det var i det her tilfælde et mobilt blandeanlæg og støbeanlæg, som vi hentede ind. Og så det passede med deres byggetakt, så var det en aftale om, hvornår det skulle komme, og så blev det ellers bare lagt beton ud i bunden af parkeringshuset, i stedet hvor det skulle in situ støbes, og så brugte man beton til det. Og det har givet, skal man så sige, det giver jo selvfølgelig en cirkulær besparelse, ressourcebesparelse i projektet, det er klart. Men det giver jo også en CO2-mæssig besparelse, og som jeg skal lige prøve at kigge på om et øjeblik, så giver det også en økonomisk besparelse samlet set i at håndtere de her risikoelementer i en proaktiv måde, hvor vi løser det i fællesskab. I forbindelse med Zipluxprojektet, der er der udarbejdet business cases for de her forskellige cirkulære løsninger. Og lige præcis på den her løsning, der er den jo lidt speciel, fordi det ikke er isoleret set en genanvendelse af beton, men det er jo mere, hvordan det her hindringer af jorden er blevet håndteret, og så indgået efterfølgende i både bundsikringsmateriale som genanvendelse og som tilsatsmaterialer i ny beton. Men her kan man jo se, at der ligger det, som jeg også nævnte tidligere, den største besparelse, den ligger jo selvfølgelig i, at vi har haft en ophugning i læsning og bortskaffelse af betonresterne, men vi har sparet, og vi har sparet en levering og indbygning af ny grusfyld til bundsikringsmateriale. Det har vi simpelthen sparet ud, og den udgift, vi har haft, det har simpelthen været at få støbt og knust den beton, der var derude. Og jo større mængde beton, vi kigger ind i, jo større er den her besparelse. Det er jo klart, fordi at opstartsudgifterne, de er dem, der fylder faktisk mest i de her tilfælde. Så samlet set knap 400.000 er det sparet på det her projekt, for at komme i mål på en mere hensigtsmæssig måde. Og så vil jeg lige her til sidst prøve at sige, at der hvor vi kigger ind i, ud over at have fokus på, at vi altid håndterer den beton, det er på stedet bedst muligt, enten ved at nedknuse og bruge den som bundsikringsmateriale for at opnå jordbalance, bruge den som nedknuste fraktioner i ny støbning af beton, jamen så er direkte genbrug af beton jo virkelig der, hvor der er meget, meget stor fokus i øjeblikket, fordi der er en enorm CO2-besparelse i at kunne genbruge sin beton direkte. Når vi kigger på den genanvendelse, der var beton i P-huset, for eksempel, og de andre også ressourcepladserne, jamen så skal det jo tilføres cement i den her blanding. Og det gør, at selve CO2-besparelsen ligger primært på transportsiden. Kigger vi ind i direkte genbrug af beton, jamen så sparer man hele cementdelen. Og det er jo virkelig en meget, meget voldsom besparelse, vi har i den, og det kommer vi også til at se
lige om et øjeblik, hvor vi kan prøve at lægge nogle tal ind i en beregner, der er udviklet i sit livsregime. Derfor har vi sammen med en række partnere i markedet gået i gang med at prøve at se, om vi ikke kan få systematiseret en mere lavpraktisk test af betonelementer, og det er betonhuldækelementer i første omgang. De egner sig rigtig godt til direkte genbrug. De kan kortes i længden. Man kan verificere, hvorfor en type armering ligger i den ud fra snittet i enden. Og der er andre ting, der gør, at de er meget, meget hensigtsmæssige at bruge til de her første forsøg. Vi har været så heldige, at CRH Concrete i Viby, Sjælland, de har indvildet i, at vi kunne prøve at lave nogle forsøg i deres testbænk-opstilling på fabrikken. Det er den samme testbænk, der bliver brugt til stikprøvekontrol af nyproducerede betonhuldækelementer. Vores tanke er så, hvis vi placerer udtagende betonhuldækelementer fra nedrivninger, og så tester vi den samme testopstilling med de samme verifikationer på den, og efter den samme DS-standard for det, jamen så er det vores argument, at det er lige så sikkert at bruge de brugte elementer, som hvis det havde været nye elementer. Og der har vi igen været så heldige, at Søndergaard har hjulpet os med at udtage nogle betonhuldækelementer, der så er blevet testet. Og de her betonhuldækelementer, der er testet, jamen, de har vist sig at være fuldt ud lige så gode, eller de lever op til det krav under de forudsætninger, der er sat op i DS-standarden for de her ting, der lever de op til de samme krav, som hvis det havde nye elementer i den samme styrkeklasse og i den samme dimension og den samme armering. Og det er jo noget, man kan gennemføre som nærmest en tabelopslag på forhånd, og så kan man gå ind og verificere de her styrker på den her måde. Så det er noget, vi ser et enormt potentiale i at kigge videre ind i, og vi ved jo, at der er en masse andre projekter derude, der arbejder lidt i de samme retninger. Men igen, sådan lidt i forlængelse af de ting, jeg startede med at sige, så er det ret vigtigt for os, at vi prøver at holde tingene så enkle som muligt. Vi skal prøve at gennemføre nogle enkelte, simple processer, sådan at man sørger for, at man ikke tilfører en kompleksitet, det ikke gør noget godt for løsningen samlet set. Og det gør jo også, at vi er på jagt efter byggerier, hvor vi kan lige så stille teste indbygningen af brugte betonhuldæk. Og det glæder vi os jo selvfølgelig rigtig meget til at se, for vi ved, at det er jo her, at i næste år, der kommer der jo en enorm mængde betonhuldæk, der kommer ud af de nedrivninger, der ligger ude i markedet. Vi ved, at der er en højere grad af viden omkring de huldæk, end der er så mange andre bygningselementer. Og vi ved også, at det er noget, som der vil kunne bruges i mange typer af byggerier fremadrettet. Og det var faktisk det, jeg vil sige lige om de erfaringer, vi har gjort os i Roskilde omkring det. Så det er jo ikke kun omkring de her genanvendelse af betonen, men det er ligesom meget med håndteringen af de ting, som de opstår, og hvordan vi agerer proaktivt i samarbejde med markedsparterne. Og så også det der med, at vi kan se i som udblik, at de her genbrug af betonelementer, det er virkelig noget, hvor vi kommer til at bruge meget tid i fremtiden. Tak for det, Claus. Tusind tak. Jeg vil lige opsamle, nu sagde du det godt nok lige hurtigt her til sidst, men jeg vil alligevel lige høre, hvis du lige skulle give to gode råd med til nogen, der sidder der rigtig godt vil i gang med det, altså at genanvende eller genbruge beton. Hvad vil det så være? Jeg vil sige, hvor skal de starte? Jamen jeg vil sige, at man skal jo starte med der, hvor man kan se, at det ligger et potentiale. Altså man skal prøve at være åben, som jeg startede med at sige, at være åben for potentialet. Og så skal man derefter finde ud af, hvor høj grad af kompleksitet man kan håndtere i sit byggeri. Hvis det er et lidt mindre forsøgsbyggeri, så skal man håndtere lidt større kompleksitet. Hvis det er større kommercielle byggerier, så skal man holde det meget simpelt for ikke at havne i en uheldig situation, både for sig selv og ens samarbejdspartner. Og så igen have øje for, hvor den største besparelse er, både ressourcemæssigt og CO2-mæssigt, og så bruge sin energi der, hvor den bedst kan betale sig. Ja. Og lægger en masse vejledninger derude, heldigvis efterhånden omkring genanvendelse af beton specielt. Ja. Og der kommer jo også resultater fra genbrug af betonelementer efterhånden. Ja. Gode råd, der hermed er givet videre. Vi håber, I har taget dem til jer. Og der ligger jo som sagt også, der er demonstrationscases på Roskilde Case, der er også ekstremt dybdegående om, hvordan I har arbejdet. Så det kan man se inde på CityLoops hjemmeside. Ja. Men jeg vil lige holde på dig, Claus, fordi I har jo også udviklet en CO2-beregner.
på beton og andre materialer, som er et Excel-ark, hvor man kan gå ind og beregne CO2-besparelsespotentialet. Og der har du lavet en lille video, vi nu skal se, som jeg lige sætter på. Skal vi lige se, om det virker her? Sådan der. Så en lille tutorial på, hvordan kan I selv bruge og udfylde det her værktøj. I udviklingsprojektet CityLoops er det udarbejdet en række værktøjer til at understøtte cirkulære handlinger inden for byggeriet. Blandt andet er det udarbejdet et værktøj, der kan beregne CO2-besparelsespotentialet ved at genbruge eller genanvende 11 forskellige byggematerialer. I den her video vil jeg kort gennemgå, hvordan man bruger beregneren, og i hvilke situationer det giver mest mening at bruge den i. Selve beregneren er ekstremt simpelt bygget op. Den er placeret i et Excel-ark, der består af tre forskellige faner. Den første fane, den giver en introduktion til selve beregneren og gennemgår de 11 forskellige fraktioner, eller 11 forskellige materialer, og hvilke enheder, der skal bruges i den. Der er også en fane, der gennemgår beregningsforudsætningerne for de her ting, der ligger inde i den motor, der bliver brugt i beregneren. Og så er det selve beregneren, som igen er bygget op over en meget simpel opbygning, hvor vi har de 11 forskellige byggematerialer placeret i venstre side, med de enheder, der knytter sig til dem, og så en række blå felter, som det er dem, man kan udfylde. Hele udgangspunktet for CO2-beregneren er, at den beregner et CO2-besparelsespotentiale. Det vil sige, at den tager udgangspunkt i en normal situation, hvor man enten kører nye materialer eller bortkører jord eller sand, for eksempel grus. Og så tager den det som udgangspunkt i den besparelsespotentiale, det ligger ved at enten at genbruge eller genanvende materialet. Vi kan som eksempel kigge på beton. Her er enheden kubikmeter. Vi har måske et projekt, der er i stand til at frigøre 1200 kubikmeter beton. 1200 i undermængde. Under cirkulær handling, som der er den kolonne, der står her, der er der en drop-down menu, hvor man kan vælge mellem enten genbrug eller genanvendelse. Hvis vi for eksempel vælger genanvendelse af beton, så får vi allerede et resultat i den akkumulerede CO2-besparelse, hvor vi kan se, at det er knap 1100 kilo CO2 i besparelsespotentiale, ved at genanvende 1200 kubikmeter beton. Hvis vi derimod går op og vælger genbrug af beton, så kan vi se, at tallet stiger ganske markant. Og grunden til, at det er tilfældet specielt for beton, er jo, at ved genanvendelse, der nedknuser man betonen. Det koster for det første lidt energi. Og så blander man ny cement i for at lave den nye beton. Og det her cement, det er der langt den største del af CO2'en er forbundet og er bundet i det hele taget. Hvorimod, hvis man går ind og laver direkte genbrug af beton, så beholder man betonelementerne for eksempel i den form og funktion, de har, og genbruger dem direkte i nyt byggeri. Dermed sparer man hele cementdelen, som det ellers ville skulle gå til at producere den nye beton. Hvis man kigger på de to øverste materialer, så er det henholdsvis sand og grus og jord. Der er det et ekstra felt, et transportfelt. Og det er fordi, at man i nogle tilfælde ikke ved, hvor langt en transportdistance det skal være fra der, hvor man udgraver sin jord til den slutdeponi, den skal være i. I hvert fald ikke tidligt i sin beslutningsproces. Men hvis man ved, der har man muligheden for at udfylde det her felt. Vi kan sige, at vi kender et projekt, hvor vi formoder, at vi har 25.000 tons grus, der er i overskud. Hvis vi ikke gør noget, så er det et neutralt scenarie. Hvis vi derimod genindbygger det og genbruger det lokalt på matriklen, så har vi allerede her anvist et besparelsespotentiale ved at gøre det. Og det er simpelthen den CO2, der er forbundet med kørslen af de 25.000 tons grus. Beregneren tager i udgangspunktet 25 km som standarden for transportdistancen til slutdeponien. Hvis man nu ved, at det ikke er 25 km, men for eksempel 35, har man muligheden for at taste det. Se, at
resultatet justeres i forhold til det. Men behøves ikke at gøre det. Med andre ord har man her en meget simpel og meget robust beregner, der lynhurtigt kan give en et estimat på det besparelsespotentiale, der er ved forskellige cirkulære handlinger i ens byggeproces. Dermed er det en streg under, at den her beregner er tænkt til den meget tidlige beslutningsproces, hvor man sidder og skal beslutte, om man ønsker at nedrive, om man ønsker at bevare, man ønsker at genbruge forskellige elementer af sit byggeri. Og dermed kan man få nogle håndfaste indikationer på, i hvilken retning man skal gå for det bedst kan betale sig CO2-mæssigt. Ja, fedt. God video, Claus. Tak. Men Mads, hvordan har I selv brugt det her i projektet? Vi har prøvet at bruge CO2-beregnerne specifikt ved at gå ind og, ligesom jeg siger i slutningen af videoen her, ved at gå ind og bruge den som retningsvejleder for, hvis vi kun har en mængde energi, vi kan bruge på det enkelte projekt og det enkelte processer, hvor det så er mest hensigtsmæssigt at bruge vores energi. Altså vi går ind og sige, hvor er det største besparelsespotentiale på CO2-mæssigt for at gøre de her ting. Nogle gange kan man sige, at vi skal bruge meget energi på en handling, der medfører en lille besparelse, hvorimod det ikke skal så meget til for nødvendigvis at få en stor besparelse. Mm. Så der har vi brugt meget direkte på den måde. Ja. Men så det tilbage til dit råd, kan man sige, ja. Et af dine råd. Det, der kan I bare bruge den her beregner så til at finde ud af, hvor det er bedst. Og man kan også bruge den på de andre materialer, ikke? Der var derinde. Der er 11 materialer i alt, ja. Og det er jo så taget udgangspunkt i de forskellige genbrugs- og genanvendelsesscenarier, der er for de enkelte materialer, det står inde i beskrivelsen i dag. Ja. Og så er der også noget med, at I har lavet selv. Har I lavet en publikation med genanvendelse af beton? Hvor kan man finde den? Den kan findes på hjemmesiden, Roskilde Kommunes hjemmeside. Det hedder Roskilde Kommune Bæredygtig Byggeri. Der ligger der en publikation, hvor der er en meget praktisk vejledning i, hvordan man genanvender beton, som vi har udarbejdet sammen med nogle dygtige samarbejdspartnere ude i markedet, Pelkon og Horten Advokatselskab, omkring hvordan man gør det her ting i helt lavpraktisk. Ja, så der dykker jo også ned i de juridiske problematikker, der kan være der. Og de er både meget tekniske og det meget juridiske, ja. Ja. Ja, tusind tak, Claus. Tak for det. Og med det, så vil jeg byde velkommen til det næste oplæg, vi skal have. Det er Erika Jæs fra Høje Taastrup Kommune. Hej. Som er en af vores andre demonstrationsbyer. Og nu vil jeg fortælle lidt omkring, hvordan I har genanvendt beton i jeres nye rådhus. Ja. Så jeg sætter lige et slideshow på her, så vi kan komme i gang med det. Så hopper vi. Det er ikke den. Nej, når vi hopper videre. Okay. Kommer der, du. Det var her. Jamen, tak for introduktionen. Ja, så i dag vil jeg præsentere lidt om det, vi har gjort med genanvendt beton i Høje Taastrups nye rådhus. Helt konkret, så har vi taget beton fra nedrivningen af Taastrup Gård og knust det til 100% genbrugstilslag, som vi har brugt i fundamentet til vores nye rådhus. Så i dag vil jeg gerne fortælle om, for det første, hvad gjorde vi, og så kommer jeg lidt mere i de tekniske detaljer også, og så hvad med økonomien, hvad synes vi var udfordrende, og hvad fik det til at køre, og til sidst, hvad kan I gøre, hvis I håber på at prøve noget af det samme. Så jeg gennemgår tidslinjen, der er to parallelle tidslinjer. Rådhusforløbet og så Taastrup Gård-forløbet, fordi altså de to projekter de er tæt knyttet i den her forbindelse. Så i 2016 så blev det besluttet, at vi skulle opføre et nyt rådhus i Høje Taastrup Kommune. Det rådhus, vi sad i, trængte til omfattende renovering. Og samtidig så var der et nyt kvarter, der skulle etableres i forbindelse med en fortætningsprojekt. Så man tænkte, at i stedet for den her omfattende renovering, så ville det give mere mening at simpelthen opføre et nyt rådhus i det her nye kvarter. Så fra 2017 til 2019, så foregik der en arkitektkonkurrence, projektering, forberedelse af udbud osv. Og samtidig med, at alt det her foregik, så blev der i 2017 vedtaget en plan for nedrivning af 8 boligblokke i Taastrup Gård-kvarteret, og det her var for at skabe plads til en børne- og kulturhus, som skulle bygges. Så i 2018 gik man i gang med det sædvanlige miljøscreening af materialer, analyser,
forbereder sig for nedrivning og så videre. Men vi fik etableret et samarbejde med ejerne af Tostrup Gård, hvor vi fortalte dem om vores interesse i cirkulær økonomi i forbindelse med det her. Eller det var faktisk præ-CityLoops, det var i forbindelse med et andet projekt. Men vi havde i hvert fald en interesse i beton. De her bygninger, de er lavet primært af beton, så vi vidste, at det ville være en kæmpe fraktion, der ville komme ud af det, så vi tænkte, sådan, kunne det ikke være spændende at se, om man kunne bruge det til noget. Så vi fik lov til at lave nogle tests af betonen, og det viste sig, at det var en super god kvalitet, og at det var velegnet til at bruge som tilslagsmateriale i genbrugsbeton, eller som tilslag i fliser. Og i 2019 så kom vi frem med deres bygherre til en aftale om, at de ville afsætte en del af betonen til cirkulære projekter, som vi fik lov til at bruge. Så det var rigtig fint. Og på det her tidspunkt, så vidste vi jo ikke, hvad vi skulle bruge det til. Vi vidste bare, at vi havde altså en hensigt om at finde cirkulære løsninger, så vi tænkte, okay, nu skal vi finde et passende projekt, som det her kunne bruges til. Sideløbende. I efteråret 2019, så blev det slået fast, at det her nye rådhus skulle DGNB-certificeres. Og det var noget, der havde været meget frem og tilbage om, hvorvidt det skulle. Og altså, man må indrømme, fra 2016 til 2019, er det sket et stort ryk i forhold til altså, prioritering af bæredygtighed, bare sådan bredt i samfundet. Ligesom der også er sket et ryk fra 2019 til nu. Så det var simpelthen noget, som man sådan havde lidt mere fokus på på det tidspunkt. Så den beslutning blev truffet, og det betød også, at der var flere, der blev inddraget i processen. Jeg sidder i miljøafdelingen i Høje Taastrup, og det vil sige, at jeg sidder ikke i ejendomsafdelingen. Jeg sidder ikke i bygherrerollen for det her rådhusprojekt. Og på det tidspunkt, så var det ikke noget formelt proces, der ville gøre, at sådan en som mig i miljøafdelingen ville blive inddraget i processen. Men det med, at det skulle DGNB-certificeres, betød, at der var flere i forskellige fagområder, der blev inviteret ind i processen til at byde ind med, kunne det nu være nogle bæredygtige indsatser, vi kunne få med, som ville muligvis kunne give nogle ekstra point. Og jeg var så heldig for mig, en af dem, der blev inddraget i det her sparringsproces. Så jeg foreslog, jamen hvad med det her med genbrugsmaterialer? Kunne det ikke være spændende? Og nu har vi jo, altså vi skal formentlig kun bygge en rådhus, i hvert fald i den nærmeste fremtid. Så det er ligesom vores chance nu, skal vi ikke gribe den? Og så fik jeg heldigvis mulighed for at pitche den her idé til styregruppen for rådhusprojektet. Så jeg pitchede ideen om at bruge genbrugsbeton og fortalte, at vi havde jo det her fine beton fra Taastrup Gård, som vi havde adgang til. Der kan man jo se billedet, de er i fuld gang med at rive ned. Det var lige ved at være klar. Og styregruppen heldigvis tog godt imod det her forslag. Det var et velkommen forslag, og de var åbne over for det. Selvom de jo allerede havde været i gang i flere år, og at det her møde foregik en arbejdsdag, inden at udbudsmaterialet skulle udkomme. Og det betød jo, at der var ikke tid til at indarbejde noget konkret omkring cirkulær økonomi eller genbrugsbeton i selve udbudsmaterialet. Så det betød, at det var først til et møde i januar 2020 med de 5 prækvalificerede entreprenører, hvor de fik at vide, altså alt muligt info om projektet, men blandt andet omkring at vi var med i CityLoops, og at vi havde adgang til det her beton, og at vi havde testet det og kendt dens kvalitet, og det kunne bruges som beton. Og så kom der derefter en lille notat, som blev tilføjet til udbudsmaterialet. Jeg har lige nogle dele af det med til inspiration, hvis I overvejer, hvad man kunne skrive i sådan et notat. Så skrev vi, at Taastrup Kommune involveret i et projekt til CityLoops med formålet at fremme cirkulær økonomi med bygge- og anlægsprojekter. Og i forbindelse med rådhusbyggeriet har kommunen hermed et ønske om, at der benyttes genbrugsmateriale de steder, hvor det er muligt. Så det var meget åbent på den måde. Bare sådan, man kan tolke det på mange forskellige måder, hvor det er muligt.
Vi har særlig fokus på brug af genbrugsbeton, da vi har adgang til en større mængde betonaffald fra en lokal nedrivning. Op til 25.000 ton skrev vi på det tidspunkt, fordi det var stort set altså det hele fra nedrivningen. Det var det, som bygningerne omfattede i hvert fald. Betonen er blevet undersøgt for at identificere genbrugspotentialet. Det viser sig at være velegnet til brug som tilslag i genbrugsbeton eller genbrugsfliser. Og så stod der også noget om, om at altså, hvis man nu har inspiration til at bruge andre genbrugselementer, så gør endelig det. Og så stod der, at fordi at vi er med i Cityloops, så giver det mulighed for, at vi kan give adgang til rådgivning omkring eventuelle særlige foranstaltninger omkring brug af genbrugsbeton, udarbejdelse af betonrecept til genbrugsbeton, koordineringshjælp i forbindelse med sikring af adgang til betonen fra nedring med videre. Og det var tydeligvis nok, fordi at den entreprenør, der heldigvis vandt udbuddet, budte simpelthen ind med et bygning, der havde et fundament af genanvendt beton. Parallelt til det her, så foregår det her nedrivning i Tostrupgård, og når vi når frem til efterår 2020, så er de i gang med det sidste, med at grave fundamentet op. Og det bliver kørt til Noreco til nedknusning, og så i marts 2021, så blev det støbt, altså der hvor det nye rådhus skulle ligge, med 100% genbrugstilslag. Og jeg kommer lidt mere ind over detaljerne omkring det her lidt senere. Men bare for at gøre det sådan lidt ekstra godt, så opstod det også mulighed for at genanvende noget jord. Når de var i gang med at grave det der store hul til at etablere fundamentet, så kom der jo selvfølgelig en hel masse overskudsjord. Og der hvor de rev husene ned i Tostrupgård, så var det jo et stort hul, hvor husene havde været. Som vi skulle fylde på. Det kan I se i billedet dernede. Det er lidt svært at se, men det er et stort hul. og det, så det skulle de fylde på for at terrænregulere og etablere blandt andet en fodboldbane. Og timing passede, så de kunne have gavn af den jord. Så vi transporterede det omkring 9.000 tons fra Rådhusgrunden til Tostrupgård, cirka 3 km i stedet for det sædvanlige gennemsnitlige 25 km, og på den måde så sparede vi omkring 30 tons CO2. Så ja, fortsatte de med byggearbejde, og i februar 23 så flyttede vi ind i det nye rådhus. Så lidt omkring de tekniske detaljer. Når vi skulle knuse betonen til tilslagsmateriale, det var fundamentsbetonen, vi brugte, fordi det var det, der havde den største bæreevne, så det havde den nødvendige kvalitet. Men vi kunne se, at når det blev brugt relativt små klodser, de sædvanlige 30-40 cm, så kom det simpelthen for meget andet i. Der var rør og kabler og isoleringsmateriale og sådan noget, som man jo ikke skal have med i tilslagsmaterialet. Så for at løse det her problem, så blev det kørt nogle store klodser på 1-2 meter. Ud til knuseanlægget i stedet for, så de ligesom bedre kunne styre, hvad der kom med. Der blev kørt omkring 2.000 tons ud, og det resulterede i ca. 1.100 tons tilslag. Der er jo en del, der går tabt i knuseprocessen. Det bliver for fint, det der 0,4-fraktion, og det skulle vi ikke bruge som tilslag. Den beton, som vi brugte, indeholdt 100% genbrugstilslag plus ny sand i stedet for det der fine 0,4-fraktion, plus cement og plus vand. Og det er jo, man kan i visse tilfælde bruge noget af det her 0,4-fraktion til genbrugsbeton, men i lige præcis den her projekt, så var det ikke det, vi ville gøre. Den recept, som var blevet udviklet, indeholdt ikke det. Og det var også det første CE-mærket tilslag efter den nye lovgivning fra starten af 21. Det gjorde, at man kunne bruge 100% genbrugstilslag uden noget dispensation. Så det var også ret spændende. Det var takket være Norecos indsats. Betonen er C40 i E-miljøklasse, og der blev taget rigtig, rigtig mange prøver.
både fra kildebygningen, som jeg fortalte om tidligere, og fra tilsætningsmaterialet selvfølgelig, i forbindelse med certificering blandt andet. Og så mange prøver af teststøbninger af betonen, hvor man testede bærende frostbestandighed osv. Så vi kørte virkelig med livrem og sæler, og så livrem og sæler igen. Vi fik takket være det her genbrug, ikke kun sparet de der 1100 tons tilslag, som ellers ville have været gravet op fra en stenbrud i Sverige, eller fra havbunden nord fra Polen. Men vi sparede også CO2, fordi at det er jo tættere på at køre det fra byggeplads til knudseanlæg til byggeplads, end det er fra Sverige eller havbunden i Polen. Så dermed sparede vi 6,6 tons CO2 på den mindskede transport. Og noget af det ville kunne have sparet mere, ville have været, hvis vi kunne have knust på stedet på Tostrupgård. Jeg sidder i miljøafdelingen, vi er miljømyndighed, og dermed så er det jo også, der giver tilladelse til f.eks. knuseaktiviteter. Og det var vi parate til at gøre i det her tilfælde, selvfølgelig med nogle vilkår omkring støj og støv, men ejeren af Tostrupgård ville simpelthen ikke risikerer at udsætte borgerne for mere gener, end de allerede havde med alt det byggearbejde, der foregik. Så det var bare ikke noget, der skete i den her projekt, men det kunne man overveje i fremtidige projekter, og så spare endnu mere CO2 og transport. Så hvad var udfordrende for os i det her projekt? Tydelighed omkring ansvarsfordeling og risikofordeling. Og lige præcis, hvilke tests er nødvendige, og hvilke tests er ikke nødvendige. Og det, altså, set i bagspejlet, hvis vi kunne have skrevet det hele ned helt klokkeklart fra starten, så ville det have kørt lidt mere smooth. Og det endte med at være lidt uenighed mellem de forskellige parter, lige præcis, hvilke tests var relevante, og hvor mange, og altså, hvilke parametre, der var relevante osv. Og det gjorde, at projektet blev en smule forsinket. Så hvis alle parter havde været enige helt fra starten om, hvad er det, der er vigtigt her, så ville vi kunne have undgået det. Og hvad fik det til at køre? Samarbejde og kommunikation. Det var bare en fantastisk samarbejde mellem alle parter. Og jeg har det her grafik hernede med vilje, jeg lavede det meget småt, fordi det er jo ikke meningen, man skal kunne læse. Det er bare for at illustrere, hvor mange parter var involveret. Det gjorde bare, altså det her rigtig god samarbejde, vi havde, gjorde bare, at sådan, når det dukkede en udfordring eller et problem op, så kunne vi jo hjælpe hinanden til at finde løsninger og støtte hinanden i det. Og det var bare helt afgørende. Og god kommunikation, så altså, de relevante parter vidste, hvad de skulle vide. Og også bare sådan kommunikation omkring sådan, visionen og historien. Sådan det med, at for eksempel styregruppen for rådhusprojektet kunne se, at det kunne være noget i det her med genbrugsmaterialer, at det sagtens kunne være en god historie. Så bare sådan det her kommunikation for at få alle med, for gejsten med. Lidt om økonomien. Det er lidt dyrere at lave genbrugsbeton, end det er at lave standardbeton. En beregning fra Bygherreforeningen og fra tre rådgivende ingeniører er kommet frem til, at den reelle omkostning er omkring 1560 kroner per kubikmeter versus det sædvanlige omkring 1500 kroner per kubikmeter ved 1000 tons tilsatsmateriale. Og altså, i mange projekter ville det jo være meget mere tilsatsmateriale, man bruger, måske 10.000 tons, og så ville priset jo tilsvarende være proportionelt lavere. Så det er sådan en ret bagatellagtig ekstra omkostning, og det skyldes de ekstra tests, som man har med. Og vi havde jo rigtig mange i det her tilfælde. I fremtiden, i takt med, at man bliver mere vant til at bygge med genbrugsbeton og kender det bedre, så vil det højst sandsynligt komme krav på nogle færre tests. Man vil blive skarpere på lige præcis, hvad det er, man skal måle. Så dermed vil omkostningen også blive lidt mindre.
Og det her ekstra omkostning afholdes i dag normalt af enten nedriveren, hvis det er dem, der skal dokumentere betonkvaliteten, eller knuseanlægget, f.eks. i forbindelse med test til certificering, eller hos betonproducenten. Og det er simpelthen fordi, at de større betonproducenter i Danmark har valgt, at de gerne vil tilbyde genbrugsbeton til samme pris som standardbeton. Så det er jo altså cadeau fra dem. men det betyder, at altså, bygherre har ikke rigtig en ekstra omkostning i det her forbindelse. Så det er vel dejligt for bygherrerne. Så er det jo selvfølgelig spørgsmålet om det her 0,4-fraktion. Hvis man nu brugte en del af 0,4-fraktionen i stedet for noget af det nye sand, så ville man kunne spare lidt der også. Det var ikke det, vi gjorde i det her tilfælde. Og så i forbindelse med opbevaring, det er jo også en post, der er lidt anderledes end med standardbeton. Det kan enten være en omkostning eller en besparelse. Det afhænger af projektet. Hvis man knuser på stedet for eksempel, så kunne det måske være en besparelse. Så det kan man jo ikke sige noget generelt om. Det afhænger af situationen. Så til sidst, hvad kan I gøre, hvis I nu gerne vil dykke ned i det her med genbrugsbeton? Jeg vil sige, just do it. Nu kom vi meget sent ind i processen, og alligevel så lykkes det. Men alligevel, hvis man har mulighed for det, så vil jeg gerne ind i udbudsmaterialet. Vær ambitiøs, få så meget med, som man overhovedet kan, og så må man se, hvor langt man kan komme. Det her med dialog, som nævnt, var super vigtigt. Også tydelighed omkring rollefordeling og prioritering. Men jeg skal bare lige reklamere for, den største læring, vi havde fra det her projekt, var, at den mest bæredygtige bygning, det er simpelthen den, man ikke skal bygge. Og nu går det sådan lidt imod alt det, jeg har sagt før. Men det er jo alligevel altså for vigtigt til ikke at have med, synes jeg. Fordi at når vi lavede en sammenligning af de besparelser, man kunne have ved at bygge på den her måde, frem for versus at for eksempel lade være med at rive en bygning ned, så kom vi frem til, at i den gamle rådhus for eksempel, hvis den bliver stående, så kan man spare omkring 20.000 tons råstoffer og 2.000 tons CO2. Så det er langt, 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 langt over det, vi har sparet her. Men hvordan kan man bare lade være med at rive ned? Jamen, man kan starte med at overveje behovet. Har man brug for en ny bygning, eller har man brug for et sted, hvor man kan lave XYZ? Har man noget i den eksisterende bygningsportefølje i sin kommune, hvor man har nogle underbenyttede kvadratmeter, eller nogle tidspunkter, hvor man ikke bruger dem? Kig på, om der er muligheder der. Og hvis ikke man har det, jamen, så er genbrugsbeton en rigtig god løsning. Og genbrugsmaterialer i det hele taget. Og det var det, jeg havde at sige i dag. Tak for opmærksomheden. Ja. Tusind tak, Erika. Vi har i hvert fald lige et spørgsmål til dig. Ja. Jamen, du er helt smutter. Jamen, tusind tak, Erika. Og det er jo, jeg synes jo, det er et fantastisk fedt projekt, og også nogle gode pointe, du kom med til sidst. Hvis man nu står og skal til at genanvende beton, så er det jo sådan, at der er kommet en ny standard, DSEN206, som giver mulighed for, at man kan erstatte 100% af det grove og det fine tilslag med genanvendt nedknust beton. Den var der ikke, da I lavede jeres projekt, vel? Det kom i januar 21, så det var lige inden vi skulle støbe, men efter at de store beslutninger var blevet truffet. Ja. Ja. Tror du, det vil være en hjælp fremadrettet for alle andre, der sidder herude og skal i gang med den slags? Ja, det tror jeg vil være en kæmpe hjælp. Altså, vi gik i gang med arbejdet med at finde ud af, hvordan giver vi dispensation, fordi det var det, der skulle til, inden lovgivningen kom, og kom frem til, at det egentlig bare var sådan en tilkendegivelse af, at sådan, kvaliteten var blevet dokumenteret. Den her beton, den kan, den skal i forhold til standardbeton. Men vi endte ikke med at have brug for at give dispensation, fordi den her nye lov kom sådan lige i 11. time. Ja, og vi mener jo lidt, at det er garanteret, fordi I har været med til at skubbe på den nye lov, den kom. Jamen, der er sket mange forandringer i den cirkulære dagsorden i de sidste 5 år. Ja. Ja. Tusind tak, Erika. Tak for dit oplæg. Og man kan jo læse mere på Nelly.
Det kan man. Det kan man. Man kan gå ind på cityloops.eu, og så kommer man ind på sådan en forside, og i midten af den, der er der et menuikon. Hvis man klikker på det, kommer man ind på det side, den side, I ser et billede af her. Og så kan I simpelthen se, der ligger jo noget, der hedder genbrug af beton, recycling concrete. Og derinde, der ligger der diverse guides og vejledninger. Der ligger Roskildes vejledning, den har de selv liggende på deres hjemmeside, men den ligger også herinde oversat til engelsk. Og ellers så ligger der beskrivelser af lige præcis de her cases, jeg har hørt om, hvad var det, man gjorde i Høje Tørstrup, hvad var det, man gjorde i Roskilde. Og så ligger der en rigtig spændende interviewsamling om, hvordan aktørerne i Høje Tørstrup, de egentlig oplevede det her med at være en del af den her proces, og hvad det betød for dem. Og så kan man også se lidt nærmere på de her business cases, der har været. Ja. Så det kan I vende derind. Ja, og selve webinaret i dag og præsentationerne og beregneren osv., det sender vi også ud efterfølgende her, og det kommer også op på G21's hjemmeside i slutningen af september, start oktober. Så der kan I altid gå ind og følge med og sende det til jeres kollegaer, som I ikke kunne deltage i dag osv. Og så vil jeg lige her til sidst lige gøre lidt reklame for nogle andre projekter, for der sker jo rigtig meget på det her område med genbrug af beton og genanvendelse. Og et af dem blandt andet, det er projektet Structural Reuse, som er i gang med at undersøge, hvordan man kan udvikle ikke-destruktive testmetoder på genbrugte betonelementer, og egentlig også stål og træ, men i den her sammenhæng, så er det lige beton, jeg vil fremhæve. Og det er særligt inde på LinkedIn-siden, hvor jeg vil anbefale, at man går ind og kigger, der ligger allerede flere rapporter med klassifikationssystem og så videre, så gør det og følge med. Det kommer der rigtig meget godt ud af. Og det næste, jeg vil sige, det er, hvis man lige vil være med os til at skubbe på udviklingen, så har vi i Gate 21 i samarbejde med Rebuild Danmark og en masse andre aktører, der er jo hovedstaden også med under, der har vi udviklet to handlingserklæringer. Og en af dem, der handler omkring at øge efterspørgslen på genbrug af beton. Og formålet er simpelthen her, at vi godt vil samle flere bygherrer og ligesom bruge og udnytte den volumen i efterspørgsel til at udvikle de løsninger, vi mangler i samarbejde med markedet. Og det er en proces, vi stadig er i gang med. Så hvis I synes, det her det lyder spændende, og I sidder i jeres organisation og tænker, åh, vi vil godt ind med et udviklingsrum og ligesom faktisk udnytte den efterspørgselskraft, vi har til også at gå på det, så kan I stadig være med. Så I kan gå ind på, vil jeg sige, Get21's hjemmeside under handlingserklæringer. Kan I gå ind og læse lidt mere. I kan læse erklæringerne, hvad det vil sige. Vi har også et argumentkatalog, hvor I kan finde gode argumenter til, hvorfor er det her noget, I skal pushe til jeres politikere eller chefer, eller hvad det kan være. Og så kan I skrive en mail til os, hvis I er interesseret i det. Så det var bare lige to projekter. Må jeg nævne lidt også? Du må rigtig gerne nævne lidt også. Fordi jeg kom til at tænke på, at Claus han sagde jo en hel del om det her med, at cementen er jo den store CO2-sluger i betonen. Og der er faktisk et projekt i gang med Noreco og Aalborg Portland og Edvald Schmidt, hvor, som hedder 100% genanvendelse af beton, hvor de prøver at se på både knusemetoder, som kan gøre, at produkterne bliver bedre egnet, og i endnu højere grad, at man også kan bruge den fine fraktion. Men de prøver faktisk også at se på det her med cementen. Kan vi egentlig gøre noget med den cement, der er tilbage i den her beton, vi nedknuser? Så det projekt er i gang, der er, de resultaterne foreligger ikke endnu, men de kommer jo på et tidspunkt, og jeg ved i hvert fald, der er en præsentation på Circular Build Forum i januar, slut januar, start februar. Ja. Spændende. Så der er en masse ting, I også kan blive i kast med. Og glæder jer til. Præcis, det er det. Og nu til et andet, eller det, næste gang bliver det et andet emne, fordi om en uge, præcis fra kl. 9 til 10, der har vi jo faktisk vores sidste webinar i den her webinarrække, og der skal det handle om jord, genanvendelse af jord i byggeprojekter, som jeg vil sige, jeg synes bliver et mere og mere hot topic, altså det er det nye, vi skal se ind på. Helt enig, fordi det er så store mængder. Præcis. Og det kan erstatte nogle virkelige råstoffer, og det vil vi rigtig gerne fortælle mere om i næste uge. Ja. Og vi kommer også til at præsentere flere forskellige brugbare værktøjer. Mm-hmm. Så det er bare med at tilmelde jer, og det kan I gøre ved at scanne den her QR-kode. Så kommer I direkte ind og tilmelder jer. Så det er bare med at gøre det. Og det var egentlig alt, hvad vi havde for i dag. Ja, ja. Det var det. Ja. Så tak for i dag, og vi håber, vi ser jer om en uge. Ja, tak fordi I lyttede med. Hej.